Godt nok. Tak for det. Ja, vi ses. Tak for skudbordet. Det er som på skolen. Ja, ja, ja. Et 12-tal. Ja, god. Ja. Vi skal lige have kæresten. Ja, men en dag er den lukket. Selvfølgelig. Nå, kom Astrid med. Ja, ja. Hun er for så lidt. Hele holdet. Nej, hun skulle lige hjem og vise sig. Ja, ja, selvfølgelig, selvfølgelig. Hej. Hej. Velkommen igen. Tak. Mads. Har du fået lov til at lukke øjnene lidt? Ikke lige tige, for det er dejligt. Ja, præcis. All good. Nu har jeg lavet noget på papir på, det også er rigtigt. Det er også dejligt, at man lige får stå her. Travel player. Yes. Det har du været igennem grønne også. Ja. Yes. Super. Yes. Perfekt. Yes. Hvad er det for nogle sådan ambitioner, du kommer til klubben med? Nu siger du lidt om det her med, med fremtiden, men også sådan, de her, den her kontraktperiode. Hvad er det, du gerne vil bidrage med på banen og opnå i forhold til de resultater, vi skal levere? Jeg vil gerne ud og spille kontinuerligt på det individuelle plan, og som kollektiv og som hold, så skal vi sigte efter at spille europæisk fodbold. Det synes jeg, Midtjylland er gode nok til, og hver gang vi går på banen, så skal vi gå efter en sejr. Det mener jeg, at Midtjylland har kapaciteten til at gøre. Og nu har du fået set lidt af faciliteterne. Hej alle FCM-fans. Jeg er utrolig glad for at være her, og jeg glæder mig til at spille på MCH Arena foran jer alle sammen. Vi ses. Nå, man, nu har vi rundt. Kig det. Jeg har været rundt, ja. Ja, det er jo fede faciliteter. Ja, det kan vi ikke forbedre, og så også vi bare kan træde lige herude og træne. Ja, ja, ja. Det er helt perfekt. Vi er blevet et barn med to hænder. Når vi falder over her, så. Velkommen til. Hej, Ole. Hej, Ole. Mads. Ja. Her er kommunikation. Ja. Vi har regnet at få dig ind. Ja, det er godt. Kan du gå med lidt tjek? Ja. Og rejse. Gennem din tid over på... Ja. Perfekt. Kom, Ole. Kom, Ole. Åh, fint. Det kommer, Esben. Ha' det bedst. Det er en lang dag, altså. Selv den er det. Ja, så nu er godt forberedt, og så tager vi lige et møde mig og Arne og Thomasberg. Ja. Det vil være fedt. Perfekt. Så, og vi har, kender du Arne? Ja, jeg har mødt. Vi stjal poeng der oppe sidst. Da spilte du det? Nej, da spilte jeg ikke. Velkommen. Tak, tak. Det er jeg glad for, og det er vi glade for. Det er under. Ja, plads der. Der må være tillykke af det hele. Ja, det må velkommen være på sin plads. Okay, godt. Tak, tak. Så er det. Hej. Ola Brynildsen her. Utrolig stolt og glad for å signere for denne store klubben. Vi ses på søndag. Da skal vi gi alt.